Ja, jeg skal lige... Jeg kommer til at stoppe. Ja, nu starter vi. Vi er gået. Vi er i gang. Okay. Vi har om spørgsmål 14, som er også kendt som luftfugtighed. Og luftfugtighed er lidt en sjov størrelse. Så starter vi forklare lidt om luftfugtighed. Og det er meget med tryk at gøre det her, og temperatur end at gøre. Hvis vi skal have et tryk i atmosfærisk tryk, så er det ikke kun luft, der har det at gøre, som vi normalt tænker. Hvis man skal have et tryk, så skal det være trykket for luft plus trykket for, det kalder man bare damp, det er ikke så damp. Det er sådan en tryk, der sådan altid er over. Det er derfor, vi ikke har en nødvendigvis helt fast atmosfærisk tryk, der ligger sådan nogenlunde, fordi vanddamp altid kender sig. Den er så løbet hver dag, hvor luftens tryk, den ændrer sig kun ved temperatur, stort set. Gå lige hurtigt herover. Ja, men så har vi, når vi snakker om mættet dampe, som den her opgave her også vil have os ind på, så snakker vi om at dampen den bliver så tyk, eller der bliver så meget damp, at den ikke kan være i luften længere. Og det er der, vi skal have på to forskellige målemåder at tage tryk på. Der vil vi have den absolutte luftfugtighed, som er hvor meget vand der er i luften. Den har en enhed, gram per kubikmeter. Og så har vi en relativ, som er hvor meget luft den kan indeholde i forhold til hvor meget luft der er. Den kan spænde sig fra 0% til 100%. Sådan der. Den kan ligge hele vejen ned der. Hvis den kommer over 100%, så begynder vandet at kondensere, og så begynder vi at have med tåge eller duk at gøre. Og her kan vi lige have en lille opgave her. Hvis vi har en noget på 0 grader og noget på 30 grader, og begge dele har 30% luftfugtighed, altså en relativ luftfugtighed, så vil vi nu bare sige, at der var lige meget i. Men det er det ikke. Den absolutte luftfugtighed vil være større hernede end heroppe, fordi temperaturen er noget højere hernede. Det vil sige, at den sådan er højere, fordi så højere temperaturen er, desto mere vand kan der være i luften. Og det er sådan det, den relativt bygger på generelt. Og hvis vi så lige går over til tryk mæssigt med det, så tager vi en graf, som bogen har været så rar at illustrere for hende. Hvor vi på den ene graf side har trykket, og den anden har temperaturen. Normal genstand vil ligge sådan her med tryk og temperatur, og det er så kogepunktet, vi snakker om her, hvornår det bliver til en gas. Der plejer at ligge meget lineært. Luft ligger lineært, den ligger sådan her. Hvor vand er en meget sjov størrelse, fordi vand den plejer at ligge sådan her i stedet for. Lidt fascinerende at kigge på. Når den anden ligger sig som en lineær linje, så ligger den som en parabel. Og det vil så sige, at hvis man har heroppe for eksempel, så skal temperaturen være høj, og lige så trykket sådan skal også være for det. Og det kan vi bruge til, hvis vi skal have bakterier dræbt i madvarer for eksempel, så de dør normalt med 120 grader, med vand koger på 100 grader, er det umuligt ved atmosfærisk tryk at få vand op på 120 grader, der forsvinder 100. Derfor kan man sætte under højere tryk, og derved få det til at koge heroppe, hvor bakterierne dør af det. Og så er de bare døde, fuldstændig døde. Eller hvis man godt kan lide at få vand til at koge hernede, så er der noget sjovt her ved at gøre. Der er nogle eksempler, hvor det her begynder at have noget med at gøre. En relativt luftfugtighed her. Og det er når vi snakker om duk, for eksempel. Hvis vi har en fin jord med noget græs på, er det så græs, det gør de dejlige front. Så har vi noget luft, der går hen over her. Og luften, den bliver varm i løbet af dagen, og bliver lige stille og roligt kold i løbet af natten. Den bliver koldere og koldere og koldere, men den mængde vand, den indeholder, er stadig det samme, når det falder duk. Eller i hvert fald cirka den samme. Og når den relative absolut luftfugtighed, den vil være den samme, men den relative, den falder, for temperaturen også falder. Så begynder vandet at kondensere, og jeg falder lidt til ned, og jeg lægger på det fine græs, vi er med at gøre. Og det er sådan meget samme princip, der kører i forskellige former. Det er lidt det samme med tåge, for der er altid tåge, når det er, vi snakker, eller fortsætter tåge, når vi snakker duk. Så derfor så er det lidt samme princip, der er bare lidt mere, når det en duk, og det sker mest om natten af den grund, at det bliver koldt. Det kan også ske en dag en dukker, hvis der kommer nogle forskellige lufttemperaturer. Så det forklarer nærmere på. Vi har gået billeder. Vi har sådan en forklaret havbus,
håber I kan se det nu. Havgus er når vi har en vand ved siden af vand. Og der er altid vand ved siden af vand. Det er meget realistisk. Så herude vandet er som regel koldere end vandet temperaturmæssigt. Og det der kan ske, det er, at vandet det sådan bliver optaget heroppe, og der kommer så meget vand op, at det bliver sådan, eller der kommer lidt varm luft under her, som gør, at den tager luftfugtighed herover fra os, og nu får et større også, og som får en kold temperatur, så den ikke holder så meget. Så den relativt falder, sådan set, kan man sige, 100% fra den relativ. Og det gør så, at der kommer tog her, havgus, som jeg kalder det, og vinden, en dejlig rar vind, sørger for, at det hele går over land. Og det sørger så for, at der sidder sådan, hvis der bor en by herovre med nogle huse, så vil de få det ret tåget. Og det er der jo ingen, der bruger sig om. Så det er derfor, at der som regel er meget tåge ude ved havområderne og kysterne, end der vil være længere inde. En anden ting, vi også skal komme ind på, det vil være skyer. Skyer har lidt samme princip som her. De ligger meget lavere her, end de gør skyer. Hvor skyerne de sådan ligger sig fint til vores land. Det der sker, det er, at vandet det fordamper, som Watchie fordamper. Det kan op i luften. Og så fordi det bliver koldere heroppe, længere op, svinger vi kommer op, atmosfæren bliver koldere, det er vandet der, og trykket ændrer sig også. Derfor så kan der godt eksistere vand heroppe, og i sådan meget små dråber, som der er fordampet. Og det der så skål til, at de kan holde sig heroppe, og ikke falde ned igen, når det bliver heroppe. Det er fordi, der kommer noget tryk hernede fra, der får det til at få skyen til at blive op. Men når det så sker det, at det bliver tåget, eller når det begynder at regne, så falder vanddråberne sådan sammen i større vanddråber, og det sidste så kan de falde ned af. Det er så ikke alle sammen, der når kommer helt herned til jorden, fordi nogen forsvinder måske her, fordi de sådan begynder at spille op igen, på det tryk, der kommer. Men når der kommer byer, så er det fordi, vi har det hele til at falde sammen på en gang. Og det kan blandt andet ske, når vi kommer over bjerge. Fordi så når skyerne kommer hen over bjergene, så kommer der ikke noget tryk hernede fra længere, og så begynder de bare at regne og regne. Det bliver også lov til på den anden side af bjerget. Og det er derfor, byen Dresden for eksempel har et problem, fordi at den ligger på den anden side af nogle bjerge, så det hele bare regner ned, og så er det ret ked af det. Det er sådan det. Hvor lang tid? 8 minutter næsten.